Tina. Jeg har gennem noget tid handlet hos Dealhunter, og for noget tid siden blev jeg kontaktet af dem og blev spurgt, om jeg havde lyst til at prøve nogle af deres produkter, som de udvalgte og sponsorerede, sendte til mig, mod så at lave en lille video til jer med min uforbeholdne mening om produktet. For nogle dage siden, der fik jeg sådan en lille fin bottleplastik kuvert. Og inde i den kuvert, der lå der sådan en lille fin sort æske, der står Her Jewelry på. Inde i den æske var der 7 par øreringe. Nu er der kun 6 i den her æske, som I nok lige kunne se. Og det er altså fordi, at det ene par sidder her i mine ører. Og der har det siddet de sidste 2-3 dage. Fordi det her, det er øreringe, som er lavet af messing og er belagt med 18 karats hvide guld. Og så tænker jeg, ja, lad os nu se. Fordi mine ører, de er så sarte, så jeg kan ikke tåle sølv, jeg kan ikke tåle plastik i dem, jeg kan ikke tåle guld, med mindre det er 14 karater op efter. Og så tænker jeg, hvis nu jeg prøver dem, så kan vi se, om de er noget værd. Og herefter de her dage, hvor jeg har gået med dem, og vi snakker, jeg har haft dem på i hele dagen, hele natten. Jeg har badet med dem, sovet med dem, alt. Og de har altså bare siddet der. Mine ører, de har det fint. Ikke røde, ikke irriteret, ikke hævet, ikke noget som helst. Så det kan man jo kun blive glad ved. Det er 7 fede farver. Og det er faktisk nemmere at kigge på Dealhunters hjemmeside og se farverne, fordi jeg har forsøgt at lave noget her, hvor man måske kunne komme til at se dem, men jeg synes ikke rigtigt, at farverne de bliver gengivet på den helt rigtige måde. Fordi farverne de er klare, altså de skinner, de funkler i lyset, og det kan man ikke rigtig danne sig et indtryk af her. Men hvad man kan danne sig et indtryk af, er den her lille fine ørering, hvor I kan se, at indfatningen af stenen, krystallen, Swarovski-krystallen, er faktisk lavet ret fint, og der er ikke noget med, at det føles som om, at stenen er løs, og nu har jeg siddet og pillet ved alle øreringene, og der er ikke noget at komme efter. Låsen, den er nem at få af og på, men samtidig så sidder den altså også så tilpas godt fast, så man ikke går og bange for, om den nu også falder af i løbet af dagen eller natten, og så skal man ligge og rode rundt i sengen efter den, og det gider man ikke. Så det er jævnt god kvalitet. Jeg vil faktisk sige, det er rigtig god kvalitet. Man får 7 par øreringe i 7 forskellige farver for 199 kroner. Det er jo svimlende billigt. Og når man så samtidig får god kvalitet med for pengene. Og så den her lille fine opbevaringsæske, det synes jeg altså er ret snazzy. At man har et overblik over, hvad det er, man har. Kan også bruge den som gave til veninden, hvis man synes det. Altså, hvem vil ikke blive glad for det? Kan matche farverne med garderoben og make-up'en, hvis man har lyst til det, hvis man skal ud til den store aften. Man kan også finde et yndlingspar, som bare sidder og sidder. Har man en datter i huset, som jeg for eksempel har, så kan man jo passende dele dem. Altså, jeg har en datter, som siger, mor, må jeg godt få de lyserøde øreringe i? Og det må hun godt nu, fordi nu har jeg selv afprøvet dem og testet dem, og synes, at det er super god kvalitet, og jeg giver altså ikke mit barn noget i ørerne, som ikke er ordentligt. Det må hun godt nu. Og prøv dem, fordi det er ikke øreringe, I vil blive ked af, at jeg har købt, eller givet til kæresten som gave.